med Border Teams Digital Zoom Focus. Kan jeg godt forstå, hvad du gør? Ja, det er da sådan lige. Hallo, mor. Jeg prøver lige, og så det var træls. Nu kalder du mor. Åh, en sød. Du må regne hele dagen. Der bliver lige en, der smutter. Der er en, der smutter, og en, der løber. Der er meget pas på hovedet lige om lidt. Skal jeg... Ja, det må du gerne, tror jeg. Jeg ryger ikke ned på den nu. Og hvis der er nogen, der undrer sig over, at Lunatur står ikke og i ringen nu, så skyldes det, at Fokus er i løbetid. Så hun er nødt til at vente ind til det bliver tørre. Til de andre hunde har været i ringen, og så skal hun ind som den sidste. Okay. Jeg kan til at rulle posen til. Det var vi lige starte herinde i trin, i hvert fald. Okay. Jeg lægger lige til dig nu. Ja, tak. Er det okay? Ja, ja. Jeg skal til at starte de der fortælle, tror jeg. Det er hyggeligt. Var så meget vand i øjnene.